iBlog, bare sådan hurtig update, uden at redigere, så får jeg gøre det bare lige hurtigt for min iPad. I dag har jeg... Hvad har jeg i dag? Jeg har været i skole. Død. Ikke helt død, næsten, for nu skal jeg til at lave lektier. Så dør jeg nok. Så det har været et dejligt liv. Rigtig dejligt at leve med. Nej. Nej. Tag sammen, Johan. Vær seriøst. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke rigtig være seriøs. Nej. Okay. Og så har jeg bare været herhjemme og lavet lidt lektier. Og jeg er lige kommet hjem ud fra at se min lillebror spille fodbold. Igen, Johanne. Så nu skal jeg til at lave min kedelige lektier. Se om jeg lige kan få dem ind der. Ja. Det er jo så meget flot, og så... Ja. Så kan man se ind i min computerskærm, at jeg holder min iPad. Se. Nej. Ja. Men I må have en super fantastisk aften. Og tusind tak fordi I så med. Husk at subscribe. Eller abonnere kan man også kalde det. Og skriv ned i kommentaren, hvad I synes. Og like. Og tusind tak for at jeg har lagt på Facebook. Og mine followers på Instagram. Der er sket en misforståelse, så jeg kan ikke komme på min Instagram lige nu på min blog. Så jeg skal lige på min stationære computer, sådan en, der ikke er bærbar, sådan en med sådan en stor kasse ting. Og så skal jeg ind på min e-mail, og så skal jeg tjekke den, for jeg har ikke e-mail på min bærbar. Så jeg skal lige ind og tjekke, hvad der koden er. Ja. Så jeg kan ikke lige helt svare på noget, eller noget, I skriver derinde lige nu. Det beklager jeg meget. Men jeg kan selvfølgelig godt svare på Facebook. Jeg har ikke i hvert fald sendt mig på Facebook i dag, men... Tak fordi I så med, og I må have en fantastisk aften. Hej!